Så er vi på vej på toppen af Mount Taranaki. Nordøens anden højeste bjerg. Ja, stor kæmpe vulkan. En sovende vulkan. Kejle vulkan. Ja. Klokken den er 8, og vi har det allerede hårdt. Men det er dejligt nok her på den her sti her. Ja. Det er varmt. Det er rigtig varmt. Og solen den er... Men der er sne op på længere over på bjerget. Ja, må se om vi klarer at komme helt op. Det skulle være New Zealands hårdeste vandretur. Så kom jeg på toppen af Mount Taranaki. Det var så fucking vildt. Det her landskab, det var sindssygt. Som den er 2.559 højdemeter.